Hej Settle & Share folk. Vi er Camp Ketchup, og vi vil rigtig gerne komme og sove med jer og putte med jer hele ugen. Vi har glædet os virkelig meget siden omkring 11 måneder siden, hvor vi var igennem Settle & Share området meget tidligt om morgenen eller meget sent om aftenen. Det kan ikke til at sige, det er op til fortolkning. Og så har vi snakket sammen med vores venner, nu til jer, om at der skal vi fandme bo næste år. Fordi vi kom forbi klokken, jeg skal ikke huske, hvad det var, 9 om morgenen, og så sang vi den smukkeste morgensang. Og jeg tænkte bare, det er fandme hyggeligt det der. Der gad vi virkelig godt bo. Så vi tænkte, det skal fandme være i år. Og vi kommer ved at samle alle vennerne, alle de sædvanlige campvenner. Og vi har tænkt os at tage vores dejlige lykkehjul med, som vi havde stor succes med i Clean Out Loud for 2 år siden, hvor vi var blevet sponsoreret af et meget stort ketchup-firma. Og de havde givet os fede præmier med, som vi ligesom udlodede til de her lykkehjulsvindere. Så vi glæder os bare virkelig meget til at komme og bo med jer og putte med jer i en hel uge. Og så bliver det fandme bare den fedeste festival sammen. Ikke sandt, Linus? Det er ikke sandt.